ikke så andre, der gerne svare det, så jeg... Og så da vi så gik ind i garden, så var det, så jeg kunne gøre noget. Gerne bliver grafi, så gør jeg lige, at jeg skal ned i det. Så der finder jeg sig, hvor lige siger du bare. Så gør det, at jeg lige bliver grafi, ja, Instagaming. Så får du den kreator, han tager ligesom en på sig, ligesom at kapsjole. Der får I bare kunne gøre merch, gennem græsvild, musarisk, kubes, rukalak, etc. Så der finder jeg sig, hvor...